Hos Fiat har vi altid produceret kompakte, praktiske og økonomiske biler. Denne filosofi er i dag, hvor vi alle begynder at tænke nøje over vores påvirkning af miljøet, mere relevant end nogensinde. Vi er stolte over at være den bilproducent i Europa, der har den laveste CO2-emission, og vi vil nu være med til at forbedre din brændstoføkonomi endnu mere ved hjælp af et innovativt tiltag, som vi kalder EcoDrive. EcoDrive er et computerprogram, som er meget let at bruge, og som kan hjælpe dig til at køre mere økonomisk. Det analyserer din kørestil og hjælper dig til at bruge mindre brændstof. Det betyder, at du reducerer din CO2-emission og sparer penge op til 15%, hvis det anvendes effektivt. Hvordan gør du? Det er let. Du henter blot programmet ned på din computer fra Fiats hjemmeside. Derefter sætter du et USB-stik ind i Blue & Me-porten i din Fiat, og informationer om, hvordan du kører, vil så automatisk blive gemt. Du sætter derpå stikket tilbage i din computer, og informationerne overføres til EcoDrive-programmet. Derefter træder vores teknologi i kraft og konverterer dine data til nyttige fakta og tal. Den er fuldstændig anonym, så ingen andre ser dine oplysninger. EcoDrive analyserer din køreteknik og giver dig en score ud af 100, som kaldes dit Eco-index. Den viser, hvor økonomisk du har kørt på grundlag af bilens acceleration, deceleration, gearskift og hastighed. Informative trin-for-trin-vejledninger hjælper dig med at forbedre din score og viser dig, hvordan du kan optimere din kørsel ved at benytte informationer fra dine egne køreture. Man kan også anvende EcoDrive på mange andre måder. Du kan få oplyst det samlede antal kilometer, du kører, din CO2-emission og hvor mange penge du har sparet. Du kan tilmed få vist din løbende fremgang og udfordre dig selv med mål for at forbedre din Eco-index-score. Du kan derudover blive en del af et unikt online-fællesskab, Ecoville, der har Fiat Eco-drivers fra hele verden som medlemmer. Fællesskabet vokser efterhånden, som flere bilejere kommer med, og det samme gør de besparelser, vi opnår sammen. EcoDrive er den første af sin slags. Da det er en beta-version, vil det udvikle sig efterhånden, som flere og flere benytter sig af det og kommer med nye idéer. Teknologien er kompleks, men resultatet er simpelt. Du og mange andre bilejere sparer penge og reducerer CO2-emissionen. Og hvis hver især bidrager bare en lille smule, kan vi sammen skabe en verden til forskel. EcoDrive er gratis og klar til at blive downloadet nu. Vi ses i Ecoville.